You see what I see? Is the firing ordered the wrong yes, way? Sir. Yeah, we just need to know that then. Well, no, it should be the right way. 1, 15, 11, it should be fitting. Men når man har mange års erfaring som flymekaniker, så kender man tændingsrækkefølgen uden at se i et skema. This should more or less be the ignition order, correct? You see, it turns like this. One. Where's one? 15. 11. 1, 15, 11. It should fit. Ignition order is 1, 12, 5. 1, 12, 5. 1, 12, 5. Yeah. What's up with this? You said it's going this way, so... I wonder... Why is this like this then? Was this fitted on the... It's for this one. It sits like this. Oh. I guess it's right. Yeah, then it's right. But I shall turn the engine in the direction, so we can see if it's right. I Finnorm er der et familieforetagende lidt ud over det sædvanlige. Her ligger en smed- og VVS-forretning, der arbejder med meget mere end tagrendere og plæneklippere. Her har nemlig Team Oil Addict hjemme. Det er et familieforetagende bestående af far og to sønner. Det var en dieselmotor fra en DAF lastbil, og så med en bagtøj fra en bus, og en gearkasse imellem, og så nogle hjul fra en stor grønhøster ud fra tørcentralen, vi fik sat sammen til at kunne ligne en traktor, og så kørte vi 25 med det. Det er jo sådan set det, der gjorde grundstenen til, at det var interessen for pulling, der var vækket. Jamen, det startede jo en del år siden med at hjælpe til inde ved min storebrors traktor. Den her, den startede jo med op med, at vi begyndte at renovere på den motor, der sidder her i, fra Davidningen. Goddag, det er Dennis. Hvad så, hvordan går med tandhjul? Når de er færdige endnu, perfekt. Jamen, det kommer vi så hente. Vi går og bygger lidt traktor. Som I kan se, så er vi jo ret godt på den her efterhånden. Og så har vi sådan set bygget en miniputtel til en lillebror, og så derudover en mere. Og vi har haft en sabbatsæson, og samtidig med det, så har vi gået og bygget på den her. Team Oil-addiktet bygger to helt nye traktorer. Den her i 2500 kilos klassen og en mindre i 950 kilos klassen. Vi følger arbejdet på værkstedet og alle de udfordringer, de møder der. Og så skal vi selvfølgelig til slut se, hvordan det går, når de kommer i konkurrence på arenaen. Well, to be honest with you, it looks pretty much the same. Yeah. Hiding the belt first.
Ja. Please don't drop it, my friend. Yeah, it's before you drop it. Der er mange indstillinger, der skal foretages, når man samler tændingen til en 18-cylindret flymotor første gang. Tændingen er helt nyudviklet af Team Oil-addicted. Gav vide, om alle dele er korrekt udført første gang. Yeah, but you need to do like, if you pull here, that's the right way to do it. So. It's perfect. Can there be a bolt in? Yes. It's cool. And we made it by ourselves. Sådan så sinds i grov indstillet. Så er det den grove indstillinger. Og så skal der tændrøgskabler på, og skal der et cover på det der hjul der, eller skal det bare sidde i det fri og hygge sig? Det skal bare sidde i det fri og hygge sig. Det kan godt være, jeg er lidt i tvivl om, at jeg kommer afsted med det bare sidder sådan der, eller jeg skal måske skal have lavet et eller andet stykke plastikglas, som ikke kan have fingrene lige direkte ned i det. Ja, når den først kører rundt, så ja, så har man jo en finger, hvis man nu, men altså, ja. Nu tager vi 8, der står kompressor hjemme i opbare tæsker rundt, ikke også, så der kan du opbare jer fingrene ind, ja. Så. Ja. Ja, det er en potentiel risiko. Det er det. Men altså, ja ja. Det må vi se. Are you pleased, Pete? It's a nice cutter. Yes. It's for, how do you say, sausage and... I thought it was for people that are sitting in the rim. Yeah.
Status på tændingen nu. Nu er den så set grov indstillet tændingen. Vi har fået fingeren til at passe. Det er derfor, vi har haft den her plade af. Fået fingeren til at passe, så den står ud for øjet, sådan at vi kan justere begge veje, så den kommer til at passe. Så vi får det her sat op og sat leje på aksler. Får det sat ind, så kan du se her, jeg ved ikke, man kan nok ikke se det ind igennem hullet her. Men derinde, der sidder fingeren ud for nummer 1 nu. Så nu er det sådan set også grovindstillet, så nu kan vi egentlig spænde det hele sammen. Så det eneste, vi egentlig mangler at passe til, det er den, der skal sidde her, og så bære kul, der skal stå ned over fingeren inde i strømfordeler. Det er sådan set det sidste i den her side. Og så skal vi over på den anden side og gøre nøjagtigt det samme ved hele den side. Ja. Og er det en operation, du så bliver? Jeg tror, vi er blevet lidt hurtigere bare i dag. Ja, så, men, ja på den næste side, der går det hurtigere. Ja. Jeg ved, det tager nok et par timer også, men altså, nu har vi den idé om, hvordan vi skal gribe den. Ja. Det er ret fedt også, at første gang, at vi har det hele sammen, det er sådan set... Det er en god fornemmelse. Ja, det er dejligt. Ja. Det er helt sikkert. Det er rigtig godt. Og så er det så kablerne derefter? Ja. Ej, det er sådan, at det kan man sgu gå fra til. Det er sgu ikke... Og når du har det på plads, hvor langt er du så fra, at kan begynde at sætte ild i den? Ja, vi mangler stadigvæk sammen hele brændstofsystemet. Ja. Og... gaskabel og en olieslange og sådan lidt. Men altså, det er da klart, vi kommer der tættere og tættere på. Det gør vi da. Ja. Vi skal også lave et ledningsnet, det er klart. Og på mandag, så skal du ind og opereres i den anden hånd, så går der 5 uger, inden du kan lave noget igen. Ja, desværre. Så endelig lige kan begynde at bruge den lidt nu. Det er så set ret rart lige at komme ud og lige tulle lidt rundt ud i værksted. Så jeg har heldigvis haft de andre til at gå og hjælpe med at lave alle de tunge løft og sådan noget. Så. Sigurd har holdt fri de sidste par dage her, så Pete han har gået og hjulpet med at samle, og så er den gamle og gået og hjulpet med at arbejde lidt, så er jeg bare gået lidt til hånden, så det er dejligt. Ja. Så små skridt ad gangen, så begynder det at ligne en traktor. Ja, det er godt. Og det her det er en af de store skridt, synes jeg. Det er sgu nok dejligt. Det har vi godt nok kæmpet lidt med. Og det er original hoods? This ones? Yeah, you can use that. Yes. Okay. Any thoughts about it? Yeah. Something wrong? Look at it. You see what I see? Is the firing order the wrong way? So. Yeah. We just need to know that then. Well. No. It should be the right way. 1, 15, 11. It should be fitting. Men når man har mange års erfaring som flymekaniker, så kender man tændingsrækkefølgen uden at se i et schema. This should more or less be the ignition order, correct? Let me see. It turns like this. One. Where's one? 15. 11, 1, 15, 11, it should fit. Ignition order is 1, 12, 5. 1, 12, 5. 1, 12, 5. Yeah. What's up with this? You said it's going this way, so... I wonder, why is this like this then? Was this fitted on the... It's for this one. It sits like this. Oh. I guess it's right. Yeah, then it's right. But I shall turn the engine in the direction so you can see which way it's going. Where's the wrench? I was a little bit worried about it. Can I do that? So you can see it by yourself. It's coming up to the right way. Yeah?
Ja, that way. Ja. Ja, op. Just a second. Ja. Ja, it's okay. It should be the firing order, Pete. You make me nervous now. But then this one is running that way. Nope. It's running that way. Yeah. So these and this are running also that way. Yep. But what is the problem? Ignition order is 112.5. Yeah, but if you take this one, put it here, yeah, and it turns like this. Oh, yeah. Ah. It's a little bit confusing. I guess that's for later. Blev der lige tvivl om tændingsrækkefølgen der? Men det er sådan set lige meget, for hvis det ikke passer med det, der står på dækslen, så sliver vi bare det væk. Og sætter nogle andre numre på. Ja, så må vi skrive dem på. Så længe der ikke kan laves noget om ved hardwaren, så går det nok. Ellers er det der akslerne på den her, der, ja, vi mangler, der for alvor mangler. Ja, vi mangler aksler i koblinger, så her hen til gearkasse, den der sidder i gearkasse og begge bagaksler. Så. Ja. Så det er en 5 aksler. Og når det er på plads, og ledningsnettet er på plads, så kan du i princippet starte den. Ja. Så det er ikke så langt væk, som det har været. Hvor mange timer er der i ledningsnettet? For du kunne vel godt starte motoren, selvom du ikke har akslerne på plads, eller... Ja, det kunne jeg godt. Det er rigtigt. Ja. Men ja, hvor lang tid er det, jeg laver en ledningsnet? Det er et godt spørgsmål, vil jeg sige. Det skal man da nok regne med, at der går en
par gode weekender med at tunge med det. Ja. Jeg tænker, jeg er faktisk lidt i tvivl. Ja. Så man siger, på minipullerne herinde, det tog jeg gerne en halv dag, men der er jo nærmest ingen ledningsnet på sådan en. Ja. Nej. Der er altså lige lidt mere til sådan en her, hvor der både er prakker og frem og tændingsanlæg og alt muligt. Der er en det om magnettænding, der skal bare være sådan, at den kan slå fra, hvis det er sådan, at der sker et eller andet. Så. Ja. Så. Der er lidt mere, der er elektrisk på den her. Ja, der bliver lidt flere ting, der skal finde ud af noget. Så. Ja. Og det er noget, du så udvikler på stedet, eller? Ja, så vi står bare hen ved bord og fylder nogle kasser op med nogle relæer og ledninger og nogle stikker og noget. Så. Så. Og så tager jeg den, så den kommer. Ja, det er sådan lidt hen ad vej. Så ikke virkelig, så må du lave det om, ja. Ja, ja. Så der bliver ikke lavet en stor forgyldende tegning på det? Nå, men jeg tror, den her gang, der laver vi nok en tegning over. Det gjorde vi ikke sidste gang. Det tror jeg fortrød lidt, men vi har lavet en tegning til minipuller, og så til crosser hen, så vi ved, hvordan det skal kommunikere med hinanden, for at vi kan starte og tænde de forskellige ting. Ja. Så jeg tror også, vi laver en lille tegning til den her. Det kan jo også være en fordel at kan huske det igen bagefter. Ja, det er præcis. Det har vi da prøvet før, det der med, at man står og roder lidt med, så er der så rart, at I kan have en tegning på. Men flot ser den ud, som den står her. Ja, det er da ret pænt. Det er, det skal nok få en ende, når det er, så vi har været ude at køre det, så skal den nok blive mudret til dig. Så skal den nok miste glansen. Og så har du så fået din store indsugning sat på her. Ja, det ser simpelthen så frækt ud. Og det her du slet ikke på den gamle, sådan noget? Nej, det var bare en kammerater. Så det ser sådan lidt mere... Det ser lidt han ud. Det er godt. Det er sådan noget, de godt kan lide publikum ud på arenaen. Ja. Ja, der er mange overvejelser, der skal gøres, når man bygger en helt ny traktor. Kanal Vest kommer tilbage og følger Team Øjladigtet i deres arbejde med de nye traktorer.